En erhvervsuddannelse er for dig, der har ret godt styr på, hvad du gerne vil arbejde med, og som vil have det godt med en uddannelse, der kombinerer teoretisk undervisning på en skole og praktisk arbejde i en virksomhed. En erhvervsuddannelse kan tage mellem 1,5 og 5,5 år og foregå inden for mange forskellige brancher. Nu skal du møde 2 elever, som går på mekanikeruddannelsen. Hej, jeg hedder Timmy, og jeg går på teknisk skole i Hvidovre. Hej, jeg hedder Ømer. Jeg går på teknisk skole i Hvidovre. Jeg går på mekanikeruddannelsen, og det er fedt, fordi at så lærer man en del om motoren. Og blandt andet, hvad motoren den skal bruges til, og hvordan den anvender sin kraft. Den her teknisk skole, den kan man jo bruge til at få sin uddannelse som automekaniker, eller som cykelmekaniker, eller som lastbilmekaniker, eller busmekaniker, bare mekanikerfaget i det hele taget. Det forløb, vi er på, det tager 4 år og 6 måneder. Jamen, forløbet, det starter på grundforløbet, og så kommer du ud i lære. Når du har været i lære i et halvt år, så kommer du tilbage, og så kommer du på hovedforløbet. Og når du har sluttet hovedforløbet, så kan du så komme ud på et mekanikerværksted. Og så er du sådan set udlært. Så kan du kalde dig selv for Svend. Der er ikke nogen. Du skal bare have en folkeskolesafgang. Minimum 9. klasses folkeafslutning. Hvis du vil vide mere, så tal med UU-vejlederen på din skole eller kontakt UU Frederiksberg på telefon 38 21 03 50.